Hvad betyder det for Aarhus Universitet at afholde sådan et matchpoint-seminar, som vi skal i gang med her om nogle få dage? Jamen, det er meget vigtigt, at vi løbende igennem året har store internationale begivenheder, også her på Aarhus Universitet. Og matchpoint er jo et af højdepunkterne. Nu er det fjerde gang, vi holder det. Og vi er da meget, meget glade for, at vi kan samle nogle af verdens største tænkere på demokratiområdet. Det genererer i hvert fald en masse medieomtale. Er det kun for mediernes skyld, at vi laver det? Nej, overhovedet ikke, men det er jo sådan, at medierne interesserer sig mest for sig selv. Og lige præcis matchpoint, det rammer jo ind i hjertekuglen af mediedebatten, og man kan sige, at vi er ret heldige, at vi i år har sat demokrati på, for man kan næsten ikke finde et emne, som i de internationale medier er varmere end lige præcis det emne. Men vi har det andre store begivenheder, som er mindst lige så tunge, men som ikke rammer medierne i hjertekuglen på samme måde, og derfor så kommer de ikke så meget ud. Så det er den vej rundt, det vender. Man kunne så også spørge, om det er nødvendigt at afholde sådan en type store konferencer, der tiltrækker de allerskarpeste og også dyreste hjerner her i verden, simpelthen af hensyn til international markedsføring af Aarhus Universitet. Hvordan ser du på det? Jamen, der er jo altid en sammenhæng mellem pris og kvalitet. Sådan er det jo. Men det er ikke, fordi det er nødvendigt. Det er simpelthen, fordi det er naturligt. Aarhus Universitet er jo et af verdens stærke universiteter, et af Europas bedste moderne universiteter. Og derfor har vi jo en rolle også i at lægge vores meget, meget smukke campus og fantastisk gode infrastruktur til, når verdens førende tænker og mødes. Så det gør de her som en naturlig ting. Hvad er succeskriteriet for den her konference for dig? Hvad ser du helst, når du vågner op søndag morgen, og så er konferencen, eller lørdag aften er konferencen jo slut? Jamen, jeg er meget glad, når søauditorierne torsdag aften er fulde af danskere, der ønsker at interessere sig for demokrati. Jeg er også meget glad og tilfreds, når diskussionen fredag eftermiddag mellem nogle af de førende, for jeg ved, at det er nogle af de førende, Francis Fukuyama, vores egen Georg Sørensen og Farid Zakaria, når de mødes og diskuterer demokrati, jamen det kan ikke blive større, og det er succesen. Er det mange penge? Nej, det er utrolig billigt. Utrolig billigt, og hvis ikke vi havde de fantastiske rammer, vi kan lægge til, jamen, så kunne det selvfølgelig være, det blev dyrt, men det er jo vores egen auditorier, vores egen universitetspark, som de alle sammen formentlig får at se, som den meget smukke campus der er.